Lige om lidt, der har jeg et interview med en af de helt store. Selveste Mads Mikkelsen. Han kommer ind i studiet her i dag. Nu er jeg så klar til interviewet, men du er jo ikke Mads Mikkelsen. Jo, det er jeg. Ej, altså jeg kan jo se, du ikke er Mads Mikkelsen. Altså, jeg hedder Mads Mikkelsen, men jeg er ikke skuespilleren Mads Mikkelsen. Jeg har bare det samme navn. Og det fortalte jeg også din producer, da jeg talte med ham i telefonen. Men han sagde, at de meget gerne vil have et interview med mig. Altså, du sagde, at jeg skulle interviewe Mads Mikkelsen. Nej, men det er jo ikke den Mads Mikkelsen. Nå, men okay, ja, men altså Mads, hvordan kan det være, at du meget gerne vil være i tv? Altså, jeg vil ikke meget gerne være i tv. Det var jer, der ringede til mig. Ja, men altså, Mads, har du været med i nogle film? Nej. Nej, okay. Ja, det var så alt, hvad vi nåede i den her omgang. Det var jo det, vi havde planlagt. Og det var så det, vi bragte til jer. Vores interview her med Mads Mikkelsen. Ja.